Så lige nu, der synes jeg, vi skal byde velkommen til vores små prinsesser. Ja, en hånd til dem, vil du være godt. Det snakker vi om den til min.
Og som I kan se, så har dronningen det lige med de lokale, fordi de kommer så lige klar ud op og hjertet op. Og det er også helt kongelig der. Nu ved jeg ikke helt, hvor mange kongelig, der kører med Nordbakker, men altså, men i hvert fald, det er flotte repræsentanter. Men jeg ved ikke helt, hvor meget lige der er for det der med prins Henrik, og så der står han også bag os. Og nu er det jo sådan, at der kommer prinser fra mange steder, og nogle af dem, det var jo rigtig racerprinser, hvor de skal gå rigtig, rigtig stærkt. Og så skal vi jo lige se dronningen på banen igen. Det gjorde det med en anden hastighed, og der må være klappet. Thank you.
Så er det ud. Kan vi lige komme? Lad os lige få ham derude. Kom så. Ja. Nu går vi den. Yeah.